Programmet præsenteres af Oddset. I morgen hedder det FC Midtjylland på Sears Park. Det er en modstander, vi har haft et rigtig godt forhold til i forhold til resultaterne de senere sæsoner. Hvordan har vi taget nogle af de ting med for den her uge, i og med at vi har haft et godt resultat i Nordsjælland, og så et mindre godt resultat i Fredericia og fik et pokalexit? Jamen, vi har selvfølgelig kigget på, hvad der skal gøres bedre, og ikke mindst har vi kigget på, hvad har været godt. Og der har været rigtig mange gode ting, og der har også været nogle ting, hvor vi siger, at det skal ikke ske igen. Men det er klart at tage til Nordsjælland og vinde en kamp derover mod måske det bedst spillende hold i Superligaen i øjeblikket. Det giver os et rigtig fint rygstød. I FC Midtjylland seneste på kampen er de ændret lidt til en 3-4-3. Er det et andet Midtjylland-hold, vi kommer til at møde nu her, end vi som regel har mødt? Ja, det er det. De har et andet udtryk. De har først og fremmest fået stabiliseret deres defensiv, og det er derfor, de har ændret deres system derude og lidt deres tilgang til det. Så det er klart, at vi skal forberede os på at møde et Midtjylland-hold med et lidt andet udtryk, end de havde for bare 4 uger siden. Så hvor er det, vi skal sætte ind rent offensivt, hvis det er, vi skal forsøge at gå ind på dem? Om det er klart, at vi kigger på, først og fremmest, hvad er det for nogle typer, de spiller med? Og hvor er deres styrker, og hvor er deres svagheder? Spiller de med 3 bagi, spiller de med 4, eller bliver det rent faktisk til 5? Det betyder noget for, kan vi spille foran dem, eller kan vi spille bag ved dem? Hvilke typer kan vi sætte op mod dem? Og jeg synes egentlig, vi har fået lagt en rigtig fin plan omkring, hvor vi kan gå ind mod dem. Og det vil jeg ikke løfte sløret for om mere. Vi kan jo ikke løbe fra, at med et godt resultat i morgen, så kan vi tage et vigtigt skridt frem mod top 6. Hvad vil det betyde at kunne komme tættere på med en sejr her eventuelt? Jamen, det vil betyde rigtig meget. Fra starten af sæsonen af, der snakkede vi også om, at hver gang vi fik 3 point, så var det rigtig, rigtig fint, fordi vi oplevede på egen krop sidste år og manglede nogle point i sidste ende, da regnskabet skulle gøres op. Så først og fremmest så handler det om 3 point, og dernæst så handler det om tabellen i bagefter. Men det handler om, at vi skal gå ud og lave en ordentlig indsats, en mandfolk indsats, og arbejde sammen defensivt og offensivt. Jamen, så kan jeg godt se, at der ligger 3 point at vente.